Okay alle sammen, nu siger jeg det lige igen, for jeg ved ikke om det er kommet med. Så er vi i gang. Ikke i gang, men vi skal til at begynde nu. Ja, den her video, den laver jeg til min ven Krille, som der bliver linket ned i beskrivelsen. Som han sagde, han ikke var, men det bliver der så. Og til min lillebror, der skal sidde og se den her om aftenen. Og det er skide hyggeligt. Jeg kender det godt, når man sidder og ser Minecraft om aftenen. Det er skide hyggeligt. Jeg sidder selv og ser en mand ihjel. Han skal da også være nede i beskrivelsen. Og nej. Fuck. Løb. Det er kraftigt lang tid siden jeg spillede Minecraft Hunger Games. Skal jeg overhovedet huske noget? Pisse, jeg kan sætte min far. Min destination til far. Destination, det lød ikke så klogt. Okay. Jeg faldt. Hvordan fuck? Det er mit skib. Vi skal prøve at overleve så længe vi kan. Det er det Hunger Games går ud på. Ja. Her er ikke nogen. Og der er heller ikke nogen efter mig, så det er skide godt. Hvor er der kister? Kister. Hvor fuck er kisterne? Hvad er noget her? Ja, jeg har fundet det. Yeah. OMG. Jeg kan godt love for, nu er det, at vi nakker koner. Hvordan kommer man derop? De har lavet så meget om på de her maps, men jeg kan ikke finde rundt i det. Okay, er der en kiste her? Det er der ikke. Er der noget her? Og det er det ikke så godt, så kan jeg godt love for. Nå, man kan komme her. Jeg ved i hvert fald, der er en kiste her. Det kan i hvert fald bide spids på. Det er jo fejl. Ja, der var der. Ej. Kan du komme længere op? Hvad er det her? No. Holy shit, der kommer mange opdateringer jo. Det er jo slet ikke til at fatte. Okay. Der er en der. Ja. Okay. Her er vores plan. Vi nakker de dårlige, vi overlever. Og så påner vi alle sammen. Der skulle der noget hen. Er der en kiste? Er der ikke en lille kistestuer? Nej. Og det tænkte jeg nok, dumme verden. Friend? Don't kill me. Fuck. Nej. Yeah. Hvordan er det overhovedet muligt, at jeg allerede har Diamond Sword? Fuck, det er ikke så godt det her. Ej, min... Oh my god, nej. Lort. Lad være. Ved du hvad, vi virkelig fucked nu. Hvordan fanden er det? Vi har sgu da klaret så meget længe. This is the moment. Jeg må faktisk ikke synge. Det undskylder jeg YouTube. Okay, nu tror jeg faktisk, de er skrevet, så jeg tror faktisk, jeg går og tagger den høj. Ja, det er min plan. Ja, men nu påner ham der alle, så det er ikke så godt. Så vi skal faktisk skynde os ind på øen og holde shift nu. Fuck, jeg dør. Ej, det er uhyggeligt det her. Hvorfor er Hunger Games? Jeg blev så syg, mand. Høj. Shit.
Velkommen der. Vi skal til parkour, det kan jeg ikke lide. Parkour. Ja, i bukser, det er vildt. Jamen, Jack han kan også godt lide at have bukser på, så det er der slet ikke noget i. Parkour. Det bliver sådan 100% parkour-video. Nej, det gør det ikke. Det kan jeg ikke lide, det her. What the fuck are we doing now? Oj! Nej. Hvad med nogen? Kom ned. Nej! Jeg tror lige, jeg døde der. Eller døde. Jeg tror lige, jeg var død der. Hvor mange er der tilbage? Der er 4 tilbage. Det er ikke taget ved det. Det kan jeg sgu ikke bruge sådan skid. Ja, vi er virkelig fucked up nu når jeg tænker over det. Vi går lige hurtigt her. Det er så mange. Okay, jeg tror faktisk højst vi kan det her. Men det er fint nok, så vi kan bare se lidt længere. Okay, det her det bliver skide sjovt. Vi vil kalde det buksedrengens. Flere bukser. Yay! Buksedrengens eventyr. Eller buksedrengen, hvad skal vi kalde den? Ved du hvad? Når jeg lægger den op, så får jeg lige Krille til at hjælpe mig. Altså, kuglepod. Fuck! Ja, sko! Nej, vi skal have guldting. Jeg kan godt løbe for nu er alle viden. Men jeg er stadig ikke sikker på det her. Hvad er det her? Der er kiste. Yes, kartoffel. Og en fiskestang. Jeg tror bare, vi kan bare videre kartoflen. Den er god. Ved du hvad? Den her video, det kommer til at være alt for langt. Kommer til at være alt for langt. Så ved du hvad? Nu finder vi nogen, som vi kan nok. Og så bliver det. Det er derfra, vi tager den. Mit sværd. Det må jeg helst ikke tage. Altså. Kan man ikke gøre sådan her? Så skal man ikke have så mange sværd. Det er sejt det her. Hvorfor spiller jeg ikke mere Minecraft? Hvorfor stoppede jeg overhovedet? Nå, det var rigtigt. Det er fordi, at jeg fik guitar. Det var rigtigt. Men altså, jeg kan godt se, at jeg stadig vil spille guitar, men det her, det skulle da helt fedt. Hello guys. Pokémon. Det kommer altså aldrig never til at gå godt, det her. Assassin's Creed. Nej. Du må ikke skyde en under vand. Det er unfair, det her. Nej. Nej, lad være. Vi vinder. Det er godt, det her. Nå, det var i hvert fald det her buksedrengens eventyr. Fuck, jeg er skadet. Er der fugle? Det her map er virkelig så blevet så meget opgraderet. Nej. Ja, men så må vi starte her, som vi stod. Vi starter der, hvor vi slutter. Så siger jeg bare farvel. Hej igen alle sammen. Jeg synes lige vi skulle se Deathmatchen her sammen. Så jeg stiller mig herop, og så kigger vi. Det tænker jeg, det går meget spændende at se. Så 2 damensvær, og så er der en, der har lidt læder ting. Men det er fint nok. Hvad laver han der? Han tager en flugt hen mod det lille af der. Det havde jeg altså også gjort. Han har guldbukser. Hvorfor fandt jeg ikke? Det var da sideskin. Henbund.
Jeg ved, hvad den hed. Buksedrengen møder Henry. I Hunger Games. Ja, så det den skal hedde. Vi skal se, kan skrive. Og kan ikke nok hinanden. Henry. Kan Henry vinde? Nej, Henry. Nå. Fuck, nu lægger vi. Det går faktisk ikke. Så ses vi til det næste episode af Hunger Games. Eller noget i den stil der. Ja. Jamen, så vil jeg sige farvel. Farvel.